Prøv her, jeg æder jo tapas. Tapas er jo grotesk små portioner. Jeg gætter på, at der er mange af jer, I er så begejstrede for tapas. Og jeg har sikkert lige været ude og få en lille tapas, inden vi skal ind og se show. Så bestiller vi lidt tapas, så sidder vi bare og næpper. Kan vi lige have lidt tapas? Jeg hedder det fucking små, mikroskopiske anretninger. Jeg tænker altid, er det noget, jeg har bestilt det her? Eller er det bare en tallerken, der ikke er vasket op? Det er jo levninger. Jeg kan sgu da ikke blive mæt af tapas. Det er jo for helvede, det er jo ikke kokke, der laver tapas. Det er diætister. Fordi de ligesom gerne vil sende signalet med deres små fucking anretninger. Du har ikke godt af mere af dit fede apparat. Jeg kan ikke blive... Jeg er en voksen mand, for helvede. Jeg sidder og venter. Jeg sidder altid og venter på, når for helvede kommer hovedretten. Fordi tapas, i mine øjne, det er jo et langt forspil. Det er petting, bare med madvarer. Det minder faktisk om at være i puberteten, ikke? Altså... Fordi man sidder og piller ved tingene hele aften. Man får ikke rigtig noget ud af det. Så går man slukket hjem, og hendes fingre lugter alligevel af tun. Ja, altså...